Hej, jeg hedder Jonathan fra Nye Fanoni. Vi er i dag nået til den 12. øvelse i vores række af 6. Indtil videre har vi haft fokus på vores koreområde med ryg, hoftene og ballemuskulatur. Vi har arbejdet indtil videre med planken, en klassisk plank. Her så har vi bevæget os om på sideplank her. Og så fortsatte vi den her bevægelse rundt om kroppen. Det vil sige, at jeg bevæger mig nu om på ryggen. Starter jeg med at lægge mig ned her, flat på gulvet. Og så løfter jeg mine ben op i en 90 grader bøjning. Og så løfter jeg numsen op. Og så forsøger jeg at danne en lige linje fra min knæ ned igennem hoftene, ned til skulderen. Okay. Også uden at sveje i ryggen. Man har tendens til, at man gerne må skubbe numsen op og og der er været svaj i ryggen, fordi det giver lidt mere stabilitet. Men sørg for, at du er neutral igennem ryggen, men du holder en lige linje igennem din krop. Herfra, så handler det om, at jeg løfter den ene ben op, således at den flygter med min lår og flygter derefter ned i underbenet. Og man kan lige mærke efter med sin knæ, for at være sikker på, at de er lige høje, så man ikke sådan løfter for højt, eller man holder den for lave. Den skal sådan set flygter lige med den anden ben. Og så holder man den her position for så lang tid som muligt. Men som sagt tidligere, når vi har lavet det cirka minut, så begynder den at være mindre effektiv. Så kan man nemlig begynde at lave en dynamisk bevægelse ved at gøre den lavere ned, og så løfte den op til udgangspunktet. Det vil man eksempelvis skifte efter et kort stykke tid til den anden ben, og så kan man forsøge at holde den og holde positionen over længere tid, og eventuelt gør den også dynamisk i bevægelsen for at få lidt mere styrke indover. Det var så den tredje af vores 6 øvelser. Nu er vi halvvejs. Jeg håber, I bliver ved med at følge med. Tak for det igen.